Hej YouTube og velkommen tilbage til vores, hvad skal vi kalde det, Redstone tutorial, halløj. Og jeg har min lille søster med til Signe til at tjekke tingene, eller til at hjælpe mig med at få dem til at virke. Kan du Hej! Kom med. Kom så. Jeg så det lille pige. Kom med. Kom med. Kom med, lille pige. Kom. Ej, hold. Kom. Så klikker du bare på knappen. Så klikker jeg. Sådan der, så er jeg væk henne. Så kører jeg jeg skal ikke. Ja, men så kører jeg sådan der, så tæller den ned, og der er dumme flagmus. 3, 2, 1, nu! Nej. Hvem vandt? Du vandt, Signe. Vi lille søster vandt. Vi kan lige prøve en runde mere. Dut! Er du med? Ja, okay. Ja, så begynder vi. Forsvind en dumme flagmus. 2, 1, nej, hvorfor vinder alt? Gider ikke snakke med. Ja, men Redstone bag det er en lille bitte smule kompliceret. Jeg ved ikke om man kan kalde det meget, men den starter med at teste for 2 spillere. Hvis den finder de 2 spillere, så siger den nedtællingen er begyndt, og så kloner den det der skilt under, som siger, at den, så kloner den det der skilt, som siger, at som siger, at den er startet, og at man ikke kan join den. Så TP'er den alle sammen herhen, og så kører Redstone, og så siger den 5 sekunder, og så bruger vi en command, der hedder title, og så 3 står der på skærmen, subtitle, det er den nedenunder, og seconds back har jeg skrevet, og det har jeg gjort også her, og så har jeg gjort sådan en sætterblok herop. Når man har sat blokken, så sætter den en Minecraft Air her. Den her, den giver en diamond shovel, det er diamantskovl, og den kan ødelægge sne, så man kan være igennem motoren, når man afprøver det her. Så giver den alle. Så har vi en test for, den tester for 2 spillere, og når den er gået i gang, så kommer den derhen. Og så clear den snablag af, eller ja, alle spillere, der er der, og bla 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 bla. Og så siger den, at så siger den snablag P, og så vandt det der split, og til sidst, så TP'er den alle, der er inden for den der radius på 10, og så kloner den det her, den her knap, og det jeg kunne ikke finde ud af at sætte den om muren på den rigtige måde, så den står ved muren, og så dræber den alle tingene, for eksempel, ja, vi skal nok også komme type er lige med bad dut, sådan der, så kører den herhen, og så siger den spil for klar til at blive spillet igen, som nok ikke virker. Jeg kan lige afprøve. Jo, det gør det. Nå, det var altså det. Tak fordi I så med, og håber I kunne bruge det til noget. Så ses vi næste gang. Farvel.